Hej, jeg hedder Nana, og jeg er begyndt en video på YouTube om hvad jeg laver de forskellige dage og sådan noget. Nu har der lige været lockout, og jeg tror kun vi har været sammen, eller jeg tror kun jeg har været i skole 4 timer i sammenlagt. Men det var meget hyggeligt. Jeg vil også fortælle lidt om mig selv. Jeg bor på Falster. Jeg er 13 år, snart 14. Jeg hedder Fernande, som jeg har sagt. Jeg elsker at hænge ud sammen med vennerne og bare hygge mig. Så kan jeg bare godt lide at slappe af, og jeg elsker dyr. Jeg har næsten været til Justin Bieber koncert, så det var også bare rigtig hyggeligt. Og så når jeg bare hjemme med min far, så slapper af og hygger mig. Altså her med og så skal lige så grøn solvand. Nej. Og så kan jeg bare godt lide at bare slappe af, som jeg også har sagt. Og så her, hvad jeg skal lave på i dag er til næste torsdag, tror jeg. Er det ikke torsdag i dag? Jo, det er torsdag. I morgen skal jeg hjem til min mamma. Lørdag skal jeg hjem til mine drengvenner. Og sove til søndag. Søndag skal jeg bare slappe af lidt for hygge mig. Mandag skal jeg i skole. Tirsdag, jeg går også nok Klub X, så ja. Altså, der fik jeg nok en besked på Facebook af min. Ja, det kan jeg. Nå. Og så kan jeg bare rigtig godt lide at slappe af. Og så tirsdag, jeg har altså gået til en klub, så vi laver en hel masse forskellige ting. Og onsdag går jeg lidt noget ude, ikke? Og torsdag, det ved jeg ikke, det har jeg ikke planer. Altså, jeg skal ikke på dytte, for det overgår bare ikke. Jeg tror bare, det skal være med hygge. Okay, jeg laver måske noget senere. Hej.